Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her er fat i en rigtig smart fritidssko, lige til at hoppe i. Den er simpelthen lavet med elastiksnøre hele vejen ned, så man skal altså bare hoppe ned i den. Den er lavet i et lyst materiale med ruskind her på snuden, ruskind på hælekappen, hvor den bliver udsat for mest slid, så er den stærkest der. Så er der lige, man kan lige ane blomstrefodret lige rundt her og her på siden, som lige en god detalje til skoen. Lyse såler. Gummisåler, meget fleksibel og blød, og så er det altså en meget let sko, så den er god, hvis man skal ud og gå en masse ture eller på ferie og på noget byvandring. Indvendig er den foret med neopren, så den er også rar at have på med barter, hvis man har behov for det. Sål indvendig kan tages op og luftes. Man kan også erstatte den, hvis man har sin egen specielt lavet sål, så er der plads til den. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.